Så er vi kørt af interstaten. Og vi ligger nu midt ude i Iowa. Og vi er på vej mod den lille by, der hedder Elkhorn. Elkhorn er en gammel dansk koloni. Koloniby. Nogle af jer har måske set den. DR har brugt den rigtig meget. Spise med prise udsendelser og andre udsendelser har været i Elkhorn. Vi kunne ikke lade være med at køre forbi, når nu vi var så tæt på. Så må vi jo ind og se, om der er noget dansk. Der er i hvert fald et dansk museum, og der skulle være en vindmølle. Dansk museum, ja, de skulle have åbent hver dag, men om vi lige går på det, det tvivler jeg på. Men vi skal da i hvert fald lige forbi vindmøllen og se. Og vupti, så er vi faktisk kommet til Elkhorn. Ja, indtil videre så ser det jo ikke virkelig dansk ud. Og der er danske flag over ved bensinstationen over til venstre, det ved jeg ikke om I kan se. Så ligger Tivoli Inn & Suites herover til højre. Og så kommer vi ind til den danske vindmølle. Er det mon her, vi parkerer til den? Det var det vist ikke. In 350 meters, turn left, then arrive at destination. GPS. Sådan. Oh yeah. In 250 meters, turn left, then arrive at destination. Og der var en sti over der. Med danske flag og det hele. Det skal lige siges, at vi skulle have været interstaten. Men der var detour. Og detour herude i Iowa, det betyder mange, mange kilometer og meget, meget små veje. Så hvad der skulle have taget cirka 10 minutter, det kom til at tage meget lang tid. Nå, jeg vil ind og se på en vindmølle.